Hej. Så er jeg landet hernede på Sifes planet, efter stormfloden skyllede benene væk under mig i det andet. Nu vil jeg lige vise jer mit maleri, eller atelier, vil jeg hellere kalde det, men billederne her fik jeg var noget af det første, jeg reddede, da vandet kom. Og det her, det er en fantastisk lys og dejlig udestue. Har vi en sædeafdeling, som også hurtigt bliver involveret. Og så har jeg sat nogle af mine billeder op, der står og tørre og skal have malet kanter. Og dernede, der er det sidste nye malet. Derovre står der nogen, der er solgt. Og her har vi et, der skal redigeres lidt på benene. Og her har vi arbejdsbordet. Og med Pave Poul, der sidder der og troner. Han blev også reddet for mandmasserne. Og mangler at blive færdig. Jeg gik lidt i stå med ham. Det var før jul. Og da vandet kom der den 6. december, så var det ligesom om, at energien blev brugt på noget andet. Der, hvor jeg plejer at sidde, det er heromme. Ja, der er lige alle mine ting. Her, der har vi, ja, det er lidt svært at se. Det er Parkinson en dag, hvor han var rigtig slem. Og det heroppe, det er også fra en af de der dage, hvor Your Inner Voice Talk Shit, hedder det. Ellers så kan man se ud i min dejlige have, min store terrasse. Jeg var ved at sælge det her hus, og nu ved jeg snart ikke, om det er det, jeg vil sælge, eller om jeg vil sælge det nede med alt vandet. Det får vi se. Så har vi her pladsen, hvor jeg sidder med min dagslyslampe. Det er 2 ting på en gang. Så. Og her har vi så en bund, et gammelt maleri, der er malet over med restemaling, som så må vi se, hvad det bliver til. Ja, så det var atelieret. Og der er mit skab med alle mine nogle af mine kreating i. Det der billede, der står og tørre, det hedder På rette vej. Det er lidt et spørgsmål, ikke? Det er godt. Hej.